Vi har også lyst til at give jer lidt norsk, og vi har lyst til at give jer et musikalsk billede af dyr. I Bibelen så er jo mange dyr, og er listet op og er navngivet af forskellige sammenhænge. Og i påsken så var der også et dyr, som blev navngivet, og det var jo hanen. Og vi har også et musikalsk billede af en hane. Denne hane, den er måske en lille smule anderledes i forhold til den, som står i Bibelen. I Bibelen så galede hanen, og det kan I sikkert også fornemme igennem musikken her. Det er det her norsk folkemelodi, som handler om en hane. Så I kan prøve at tage lidt det kulturelle med det bibelske hane. Me the way that you do, wah-ha.
Det hedder to serve and to save. Og det kan man sige sådan noget med at tjene for at frelse. Det handler om en normal soldat i Frelsens Hær, og den medgang og modgang har oplever i Herren og i sin tjeneste for Gud. Men stykket har egentlig lidt mere end bare det. Det har også et påskebudskab. Og hvis du tænker igennem hele påsken, fra Jesus kommer reddende på et æsel ind i Jerusalem, til Getsemane have, til langfredag og til i dag, hvor han er opstået fra de døde, så tror jeg, at du vil høre, at musikken på en måde prøver at beskrive det. Thank you.
lange tonedigt. Og det var fordi, at jeg var faktisk ganske med vilje, hvis jeg skulle huske det, jeg skulle huske, hvad det var, at det handlede om. I hørte den her mægtige akkord, som kom næsten helt til sidst, som næsten som en slags solopgang eller Jesus opstandelse. Og så er der sådan en lille enkelt strofe.